Den ring, vi forleden fandt i Vingsted, da vi solgte, den fik jeg taget et billede af jo og sendt til en af mine polske kolleger, og jeg har fået svar. Han siger, at jeg finder et billede af den i den her borg her, for trosår i Polen. Nu skal jeg bare se. Ja, prøv lige at finde ringen. Nu skal vi se. Se der. Prøv lige at se. Der er den. Og den er fuldstændig malet i den, vi fandt. Det der er sjovt, at i Polen, der blev den fundet ind i sådan en amuletlignende beholder, som den der. Det har vi så ikke gjort. Nej. Men den er simpelthen en typ magisk amulet. Mm. Så det er sådan nogle magiske ting. Fra Polen. Fra Polen. Det er jo ret spændende. Ja, det er det. Altså i det hele taget, så er der jo rigtig mange forbindelser fra Harald Blåtand og så ned til Polen. Det er der. Og et af de steder, hvor man kan læse om det, det er faktisk i Saxo. Og vi har tilfældigvis en Saxo liggende, som jeg synes, vi skal ind og kigge lidt på. Ja, lad os gøre det. Her, der har vi en af de ret særlige genstande, vi har liggende her på vores museum. Ja. Det her, det er nemlig en original udgave af Saxo Grammaticus, altså den danske krønike, skrevet af munken Saxo i middelalderen. Bogen her, den er trykt i 1575. Og grunden til, at den er spændende, det er, at det her er det tidligste eksempel på, at der er nogen, der skriver noget om vikingekongen Harald Blåtand. Her i, der får man historien om, hvad det er, der sker under den her borgerkrig, der jo er mellem Harald og Svend Tveskæg. Men det, der er relevant, når vi nu står og snakker om Polen, det er faktisk også det, der står her. Mm-hmm. Fordi at efter at Harald og Svend, de har haft deres sidste store søslag ved Helgenæs oppe i nærheden af Aarhus, så sker der jo det, at Harald han bliver såret. Nogen mener faktisk, at han bliver såret på sådan en lidt, hvad skal man sige, ydmygende måde, fordi at de har simpelthen våbenhvile, og så kravler han ind i buskadset og forretter sin nødtoft, og mens han sidder der, temmelig udsat, bliver han skudt. Det er lidt uheldigt. Ja, det er det. Nå, men der sker jo så det, som man kan læse her om kong Haralds endeligt, at hans folk tog ham og førte ham såret til Wolin. I Polen. Altså, nemlig Jomsborg. Jomsborg. Der døde han og blev siden ført til Danmark. Og Wolin, det ligger jo i Polen, og man ved faktisk også, man formoder, at Harald Blåtand som ung sejlede omkring i det område også som sørøver. Men ikke nok med det, vi ved også faktisk, at Harald Blåtand, han var også gift med en fyrstedatter fra det her område, så der, han har mange forbindelser lige netop her. Med alle de her polske forbindelser, som Harald Blåtand i virkeligheden har haft, så er det altså heller ikke underligt, at nisserne er kommet med Harald fra Jomsborg til Ravning. Så der fik vi lige afslutningen på Harald Blåtands liv. Ja.